Gruppen består af Emilie, Anita og Martin, og vi har fået til opgave at finde informationer om vores vulkan Galera. Det vi kommer ind på, det er, hvor vulkanen den befinder sig, hvilken fladrandtype det er, og hvilken vulkantype den har, og lavatype, og så udbrudshistorie og konsekvenser, og så vores kildevægte, altså hvor vi har vores information fra. Hvor er vulkanen? Altså Galera så ligger i det sydlige Colombia, tæt ved grænsen til Ecuador, altså lige ved siden af Andesbjergene. Vulkanen er 4.300 meter høj, og det er en såkaldt pejlevulkan. Hvilken vulkantype er det? Vulkanen er en pejlevulkan, altså også kaldt en stratovulkan. Pejlevulkaner er høje ved stejle sider, fordi den stejle lava flyder langsomt, og størken er allerede på vej ned ad vulkansider. Galeras er en caldera-vulkan, da den styrte sammen under et eksplosivt udbrud, da den udsendte enormt meget materiale fra magmakammer under vulkanen, og så dannede det et hesteskoformet krater. Pladerandtyper. Det er en destruktiv pladerandtype, hvor havbundspladen og kontinentpladen støder ind i hinanden. Det er havbundspladen, der ryger ind under kontinentpladen, og derved sker dybhavsgrav. Pladerandtypen er destruktiv, fordi havbundspladen destrueres, da den ryger ned under et andet varmere lag og derfor smelter. Eftersom at havbundspladen Nazca ryger ind under kontinentpladen, sker det, at den forstyrrer det varme lag, som ligger inde under den sydamerikanske kontinentplade, og derved bliver Galeras dannet. Man kan se Stillehavet til venstre, som befinder sig over Nazca-pladen, og til højre har vi den sydamerikanske kontinentplade. De to plader støder ind i hinanden, og havbundspladen Nazca ryger ind under kontinentpladen, da havbundspladen er tungere, altså har en større massefylde end den kontinentale plade. Nazca-pladen ryger derfor ned i varmere lag og bliver destrueret, som også irriterer det varmere lag under kontinentpladen, som medfører til at lavaen finder op til overfladen og danner en vulkan, som vi kan se på figuren. Lavatype. Galeras er en andesit-lavatype, hvilket betyder, at det er en pejlevulkan, eftersom at andesit-lavaen har det med at størkne på vej ned ad vulkanernes sider, som derefter danner de meget høje pejlevulkaner. Galeras' tefa-mængde, altså den mængde vulkansk aske vulkan danner, er ikke så høj. Asken bliver dannet under eksplosiv vulkansk aktivitet, og eftersom Galeras ikke danner meget tefa, kan man let regne ud, at Galeras ikke er lige så eksplosiv som mange andre. Skemaet kan aflæses således, at lavatyperne, altså som vulkantyperne også afhænger af, bliver mere eksplosiv jo længere mod højre man går. For eksempel er rhyolith den tykkeste lavatype, og har den laveste størkningstemperatur, som gør, at vulkanen bliver mere eksplosiv i modsætning til f.eks. basalt. Lavatypen, som har en meget høj størkningstemperatur og er meget flydende. Det andet stykke af skemaet viser de forskellige vulkaner og deres tefa-mængde. Tefa bliver dannet ved eksplosiv udbrud, det vil sige, at jo mere tefa vulkanen danner, jo mere eksplosiv er den. Man kan derfor aflæse, at Toba er den mest eksplosive vulkan af alle de andre på skemaet, og at den højst sandsynligt indeholder rhyolith, altså den lavatype størstedelen af eksplosive vulkaner har. Udbrudshistorie. Galeras er en del af et ældre vulkansk kompleks, som har været aktivt i over 1 million år. Det vil sige, at Galeras' vulkanske kompleks har ændret sig i løbet af mange år, hvor det fx er gået fra at være en meget klassisk pejlevulkan til at være en caldera-vulkan, som jo vi kender Galeras i dag. Galeras' sidste udbrud var i 2009. Typisk for denne vulkan er, at vulkansk udbrud er meget eksplosiv og alligevel meget kortvarigt. Galeras er Colombias mest aktive vulkan og har altid været. På billedet kan man se alle gangene, der er gået i udbrud efter år 1535, eftersom at man først begyndte at holde øje med Galeras i år 1535. Konsekvenser. I år 1993 døde 6 vulkanforskere og 3 turister, da de kravlede ned i Galeras' krater for at udforske den rumlende vulkans gasser. De var klar over risikoen, men de tog den så ikke alvorligt nok. For 560.000 år siden skete der det første calderaformede udbrud, og efter 200.000 år med udbrud opstod der et 5 km bredt krater.
Galeras befinder sig 5 km fra byen Pasto med over 300.000 indbyggere. Hvis vulkanen går i et enormt udbrud, kan det blive meget farligt for indbyggerne. Vi vil så gerne, og her har vi så kildelisten med alle de videoer og informationer, vi har fået. Men vi vil så gerne vise en video af Galeras, der går i udbrud.